Hvad så folkens, mit navn det er Hildan, og velkommen til noget Matrix. I dag der står vi simpelthen inde på Matrix-serveren, og det er jo ved at være noget tid siden. Der er folk, der har spurgt mig, om jeg stadig var en del af Matrix, og ja, det er jeg da. Det er jeg da, ellers så havde jeg sagt det. Men jeg har en ret cool plan for i dag. Planen er, at jeg har ikke sådan rigtig noget hjem, som så, altså sådan et ordentligt hus. Og det tænker jeg, det skal vi da gøre noget ved. Hvis min stemme, det lyder sådan lidt hæs, eller sådan lidt anderledes, så er det simpelthen, fordi jeg stadig er syg. Og det er der ikke rigtig at gøre så meget ved, desværre. Jeg hader at være syg. Især når du går ud og stemme. Men planen er, at vi har rigtig meget plads, og jeg mangler blandt andet et sted, hvor jeg kan have alle mine ting, og egentlig bare have generelt et hus. Så planen er faktisk, at for jeg kan godt lide at bygge sådan inde i bjerget og sådan lidt, at vi faktisk bruger bjerget her til faktisk at bygge. Så det vil sige, at jeg tænker, at vi skal have et vindue her. Sådan et kæmpe panoramavindue her. Det tænker jeg, det kunne se rigtig fedt ud. Så derfor skal vi til at grave. Vi skal lige passe på, at der ikke er nogen creeper eller andre fæle monstre omkring. Og ja, okay. Lad mig være med at lave en 360 og alt det der. Åh, for pokker. Den her combat update her. Hehe. Jeg ved ikke engang, hvad er det for en sort, jeg bruger. Og jeg bruger min eget. Det er godt. Au, hallo. Det er bare fordi, jeg ved, at jeg også har den gudsvær. Det skulle jeg mene. Jeg er ikke sikker dog. Jo, jeg har hans baconsvær. Det tænker jeg, vi lige render tilbage og afleverer. Altså, kan jeg også lige vise en ting, som jeg ikke... Jeg har det faktisk på optagelse, at jeg laver den sammen med Dengo. Men jeg har bare ikke rigtig fået uploadet det. Det er... Åh, hej. Hvad vil du være? Dø til min høhø. Nå. Det er min farm her. Fordi... Jeg tænkte, vi manglede et sted, hvor vi kunne få bøffer, fordi af vores kyllingfarm herovre, den var desværre på et tidspunkt i stykker. Så derfor tænkte jeg, okay, vi har brug for et eller andet. Så derfor lavede jeg en automatisk kofarm, eller agtig. Den sender lavaen ud, der gerne lige præcis, yes, lige præcis kan dræbe. Og så sender den det ellers bare her i. Så det er rigtig, rigtig smart. Og hvad jeg kan se, jeg testede den her lidt tidligere. Der døde desværre nogle af alle de her køer her. Jeg ved ikke lige helt. Fordi den virkede i starten af en. Ja, af 10. Men jeg ved ikke, om en af de nyere updates har ødelagt den. Men ellers... Hvis ikke man har alt for mange her, så vil jeg sige, at det her det er nok en af de bedste metoder, man overhovedet kan have en kofarm nu, netop på grund af, at de skubber. Så derfor så er den her måde her, den er rigtig god, fordi jeg skal lige se, om jeg kan demonstrere det på nogen, eller vise den på en måde. Jeg finder lige hurtigt nogle ting, for jeg vil gerne lige forklare, hvordan den her virker. Okay, så her har vi samme scenarie, som vi har herover. Okay, så det, som hvis vi lige går op og kigger, så kan I se, at de står her på. Så det er jo fint. Så det vil så sige, at der er en lille gap her, lille gap her og lille gap her. Så det, du går frem og tilbage, mens du... fodre dem. Der er lige præcis plads nok til, at en babyko kan falde igennem. Og det vil så sige, at så falder de igennem her, og så er der skiltet,
som stopper vandet for at gå ned. En vandstrøm, der skubber dem ned. Og det er egentlig sådan, det virker. Super smart. Og I må lige sige til, hvis I gerne vil se redstone-klokket, som jeg har til at lægge herinde bagved. Jeg kan huske, at jeg fik hjælp af The Mission på det punkt. Men jeg tænker lige, vi render ind her. Bare lige sådan, så vi har det på vid. Der er kyllinger. Jeg skal lige passe på, for Dengo har altid haft et problem med creeper. Nu har han så også et problem med kylling. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad der sker her, men ja. Har han ikke en ramme? Nej. Det ligner det ikke til, han har. Hvor kan vi så efterlade hans svær henne? Ja. Jeg ved godt, at jeg nok godt selv kunne rende hen og lave en ramme. Ved du hvad, det gør vi lige hurtigt. Jeg skal dog bare stadig passe på. Netop fordi, at der er creeper. Eller de elsker i hvert fald hans hus. Det er ikke første gang, jeg har prøvet at besøge hans hus, hvor der lige pludselig kom en sneaky fætter forbi. Hvis jeg husker rigtigt, så er det et leather og en masse sticks omkring. Det må han lige lægge træ til. Nu har jeg i hvert fald repareret hans lappeløst, hans hus der. Så derovre. Og bum bum. Og jeg havde sticks på. Yes, så har vi en frame. Så hænger vi den. Jeg tænker, vi hænger den her. Og så tager vi hans svær og sætter der. Så er vi i hvert fald sikre på, at hans svær, det er nu. Og nu render jeg så med al hans træ. Nu er vi i hvert fald sikre på, at hans træ, nej, hans svær, det ligger et sted, hvor han i hvert fald ser den. Så det er vigtigt. Og i spawn, der er der ikke rigtig sket det store. Jeg må lige prøve at høre de andre, om vi ikke snart skal til at have et nyt tema. Men jeg vil dog gerne lige være først færdig med at lave mit hus. Eller i hvert fald starten på det. Omridset. Jo, der er faktisk kommet lidt. Det her har jeg ikke set endnu. Det er nyt for mig i hvert fald, så det er måske noget tid siden, jeg har været lukket på, kan jeg sige. Men det ser cool ud. Okay. Nu kan jeg faktisk ikke helt. Og der har vi draghovedet. Nå. Men ja, vi skal tilbage, og så skal vi til at clear en masse jord ud. Åh, ja. Okay, så jeg håber, I lidt kan se ideen, jeg prøver at køre med her. At det ligesom er sådan, inden i selve bakken her, så har vi noget panoramavindue her. Det kommer til at se herlækkert ud. Så kommer vi til at have en vej ned til min, hvad der før var min hemmelige troldegrotte. Det er det ikke rigtig længere. Men i hvert fald nu er det mit potionhus. Det er i hvert fald her, jeg har sådan, at jeg overhovedet kommer til at skal bruge for at lave de forskellige potions. Det er rigtig smart. Og så har vi redstone til til pranks og sådan lidt af hvert. Så der har vi nogle comparators, repeaters, hoppers, alt hvad man egentlig skal bruge. Og så har vi, ja, egentlig bare lidt en rodet kasse kiste. Så det, jeg tror det her, det kommer til at blive rigtig godt. Vi får i hvert fald mulighed for at lege med en masse forskellige ting, tænker jeg. Lad os lige, inden at der begynder at spawn mobs her, begynde at lyse op. Det vil være lidt nederen at have mobs til at spawne i mit nye hus, mens vi arbejder. Det er ikke stort for mig.
Så der er i hvert fald stadig en god del endnu, der lige skal klare sig. Og det er ikke særlig spændende, tænker jeg. Så derfor ses vi lige så snart, der faktisk er noget update på det her rod her. Fordi lige nu, der er det egentlig bare mig, der render og ja, laver mere plads og sådan lidt af hvert. Og leger lidt med idéer. Men i hvert fald, vi ses meget snart. Okay, en lille update. Jeg var nødt til at lave gulvet en mindre ned, fordi ellers så vil jeg ramme loftet. Eller ja, ovenover. Og det er jeg ikke stor fan af, at hvis der kun er to høj. Så derfor så, ja, så valgte jeg lige at rykke den en ned. Det så også betyder, at nu har vi ramt ind i vores vores base. Hvorfor bruger jeg egentlig den skal jeg måske lige passe lidt på med at bruge. Men det er også bare fordi de her stone her, de er sådan ret vigtige at have. Især fordi jeg bruger det rigtig, rigtig meget i mange af mine builds. Det en ting jeg lige skal vente mig lidt af med, det er kun at bruge sten, gør der vel. Fordi som I kan se, jeg elsker at bruge sten. Men jeg tænker at vores hjem her, det skal have lidt af et anderledes anderledes udseende. Så jeg må lige prøve at lege med nogle kombinationer og sådan lidt af hvert, og se hvad der egentlig dur. Ja, okay. Så jeg har fået gravet lidt mere ud. Jeg ved ikke om det er helt muligt at se, men jeg har i hvert fald fået rykket lidt længere tilbage. Lige fået lavet sådan lidt kanten her i hvordan jeg faktisk vil have at det skal se ud. Jeg ved bare ikke helt med det her. Så kan det måske være at jeg tager den her søjle her og laver. Nah, jeg tror vi bliver ved med at køre sådan her. Men jeg har sådan den måde jeg vil dele kanalen op på, altså sådan i de serier, det er at jeg kommer til at køre tre serier. Jeg kommer til at køre en Pixelmon serie, fordi det ser ud til at I godt kan lide Pixelmon. Det er jeg rigtig glad for at høre, fordi jeg elsker at spille Pixelmon. Så kommer den til at køre på Matrix. Og jeg vil gerne indrømme, jeg kommer til at tage lidt inspiration fra Mumbo Jumbo, fordi han har lavet så mange cool ting, og han er en rigtig dygtig YouTuber, at han har nogle masse sjove ting, som jeg tænker kunne være meget sjove at prøve at få lidt inspiration fra. Derudover så kommer jeg også til at køre en, og nu skal jeg lige, Hermit Pack serie. Det er en modpack, som Hermitcraft har lavet, og den kommer vi også til at køre. Jeg kommer til at spille på serveren sammen med, af hvad jeg ved af, lige pt, Psychro, som er Bennys bror. Så kan det godt være, at der kommer nogle andre. Vi har begge to en fælles ven, der hedder Skyggen. Han kommer nok også til at join. Han er super hyggelig gut også. Og så er jeg også selv i gang med at prøve at hive sådan lidt fat i andre YouTubere, for at høre om de også vil være med. Ja, hvis jeg også kunne snakke i dag, for at høre om de også vil være med på serveren. Så at det ikke kun er os. Fordi ja, altså, kunne være lidt sjovt med adspredelse og få andre folk med og få deres input og sådan lidt af hvert. Så derfor så har jeg allerede minimum én YouTuber i tankerne. Men jeg tænker at hvis de kommer med, så kommer de nok selv til at sige det. Men ja, i hvert fald, jeg vil lige prøve at skaffe nogle ting til vores sted her, for lige at se. Fordi jeg vil ikke bygge med sten igen bare, fordi det går hen og bliver sådan meget kedeligt, synes jeg. Så der skal vi have lidt anderledes også. Så der havde jeg tænkt på, at vi måske skulle ud i ørkenen og hive fat i en masse sand eller sådan noget. I hvert fald, jeg vil lige skaffe de materialer, og så er jeg tilbage meget snart. Okay, nu har jeg samlet lidt redskaber. Jeg har skaffet noget sandstone. Jeg har samlet noget birktræ, fordi det tænker jeg, det tror jeg, jeg har en idé til, hvordan vi kan
kan få et eller andet til at være med det her. Så jeg tænker, vi eventuelt sammen med det her birk her, kan køre sådan her. Henad her. At det så kommer til at køre sådan her. Jeg kommer dog til at efterlade, så I kan komme med jeres jeres bud på, hvordan, eller hvad I synes om det. Fordi at jeg synes, I skal være med til at hjælpe mig med at bygge det her hus. Fordi I er typisk altid bedre til at bygge, end jeg er. Der mener jeg dog, man kan lave et eller andet specielt med de her... Det er lang tid siden, jeg har spillet Vanilla Minecraft. Men jeg mener, man kan lave et eller andet med sandstone. Altså, jeg synes, det ser okay ud. Og så hvis vi kan få lavet et eller andet super sejt op ad væggene. Det tror jeg, det kunne gå hen og blive ret cool. Eventuelt send mig nogle billeder, hvis det er af nogle seje, sådan væg-agtige ting. Jeg kommer i hvert fald selv til at sidde og også kigge efter det. Men det er faktisk her, hvor at jeg runder det her episode af. Hvor at jeg vil give rum for, at I også kan komme med jeres input, og vi sammen kan få bygget det her sted her. Og så tænker jeg sådan, at vi kan lave en eller anden subscriber-væg, hvor at videoens bedste comment eller et eller andet fra sidste video så kommer op på en kæmpe væg til sidst, så har vi sådan en kæmpe, kæmpe væg fyldt op med navn. Det synes jeg, det kunne være ret cool. I hvert fald, mit navn, det er Heldan. Jeg håber, I har nydt det. Hvis I har nydt det, så fyr lige et like. Eventuelt skriv en kommentar om, hvad I synes, der var det bedste ved det her episode. I hvert fald, mit navn, det er Heldan. Og jeg er ude. Vi ses. Hey.